dagen, vi alle har ventet på. Vanvittige priser. Porcelæn til julegaver. Spar 25%. Autentiske saucer og paste. Spar op til 30%. Og hundredvis af andre gode tilbud, du bare ikke må gå glip af. Lige klik på det her link herunder. Så vil jeg bare gerne ønske dig rigtig god Black Week.